indbakke, altså seerhenvendelser. Vi har blandt andet et fra Jarko, som siger, kan man så regne med, at Ukraine vil ramme mål i Moskva og St. Petersborg med det her nye Flamingo-missil? Ja, altså det, vi har set indtil videre, den strategi, ukrainerne har anvendt med i forbindelse med anvendelsen af en lang række våbensystemer, hvor man nu får nogle nye muligheder, det har jo været, at man er gået primært efter de russiske olieinstallationer med ret stort held her hen over sommeren, og også infrastrukturmål i dybden, som man har til forudsætning, eller har til formål at skabe en situation, hvor forudsætningen for at kunne føre kampen ud i frontlinjen, den reduceres. Og det ligger lidt i det spørgsmål, om man kan forestille sig, at man begynder at ramme mål, altså civile mål inde i Moskva og St. Petersborg. Det tror jeg ikke er tilfældet. Jeg tror, at Ukraine vil forfølge den strategi, der går på at ramme lønnende militære mål, fordi strategien netop nu er at svække den russiske krigsmaskine, både økonomien bag den russiske krigsmaskine og den logistik, der ligger der. Og der er det altså nu muligt at ramme endnu længere ud. Jeg tror også godt, det vil sige, hvis jeg må supplere det, Claus Mathisen sagde, det er noget af det, som rapporteringen har fortalt om det her Flamingo-missil. Det er, det drives af et meget kraftigt og meget eksplosivt drivstof, det vil sige, at det er meget, meget hurtigt. Og selvom det får alle klodset at se på, at det ikke har den større teknologi, så bliver det hurtigt, det bliver en udfordring for det russiske luftforsvar. Og ydermere, så ser det jo også ud til, at den er besat med noget særligt sporingsteknologi, som er GPS-jamming-resistent. Og det er jo ellers de steder, hvor russerne er meget stærke, nemlig at de har meget stærke evne til at ligesom sætte GPS-systemet ud af deres eget system ud, hvis det er nødvendigt. Men her er altså tale om noget inerti-navigation af en karakter, hvor man udnytter inertien på jordfladen og sådan ting og sager, i kombination med andre målstyringsmidler. Og det er altså en ting, som vi nu må se, om det virker, men det ser nogen ud for ukrainerne i hvert fald. De er jo i hvert fald i gang med at sætte det i masseproduktion, men hvis vi lige bliver ved missiler og store antal, så lad os kaste et blik på de her Abrams-missiler. For det er jo altså ikke ukrainsk, men amerikansk produceret, men man har givet lov til, at Europa må købe dem til Ukraine. Der skal være 3.350 missiler, som skal være på vej, eller måske allerede er i Ukraine og er i brug. I hvert fald så har USA's NATO-ambassadør været ude og sige, at det er dem, man i høj grad har anvendt til de angreb på